Jeg vil gerne byde velkommen til Rachel Wallace fra USA og Kira Merit her fra Danmark. De er begge unge studerende og er her i dag for at debattere om unges alkoholforbrug i de to forskellige lande. Rachel, hvordan er de unges alkoholvaner i USA? Der hvor jeg kommer fra, er det ulovligt at drikke, når man er under 21 år. Men det er forskelligt fra stat til stat. Fordi det er ulovligt, har de fleste respekt for loven og drikker derfor ikke. Men sjovt nok er der en større gruppe af rige unge, der er lige at drikke. Og Kira, vil du kort forklare, hvordan det er her i Danmark? I Danmark er det lovligt at købe alkohol, når man er under 16,5%, når man er 16 år, men der må ikke blive udskænket alkohol, før man er fyldt 18 år. Selvom man ikke får serveret alkohol, når man er i byen, så er der mange, der alligevel bare køber det, inden de er fyldt 16. Men det er ikke ulovligt at drikke alkohol, ligesom det er i USA. Mener I, at unges alkoholforbrug har noget at gøre med den sociale identitet? Det er jeg helt sikker på, at det har. Min erfaring er, at det i den danske ungdomskultur ofte er en norm at drikke. Hvis ikke man drikker, så kan man risikere at blive udstødt fra et fællesskab, fordi fællesskabet mener, at man er heldig eller kedelig. I USA er det helt anderledes. Der er det ikke en norm at drikke. Tværtimod. Hvis man ikke følger fællesskabets normer, er der sanktioner. En sanktion kan for eksempel være, hvis man bryder loven og drikker før man er fyldt 21 år og bliver talt i det, at man bliver udstødt af sit fællesskab. Så det vil altså sige, at USA og Danmark er modsætninger, har forskellige normer og værdier på grund af kulturforskelle? Ja, det har du nok ret i. Man vil jo gerne passe ind i et fællesskab. I Danmark er det jo en del af jeres socialisering. Man lærer, når man er lille, at det er normalt at drikke. Når man så bliver ældre, lærer man, at det er normalt også at drikke meget. Ja, det som man vokser op med, fra man er helt lille, har stor betydning for ens handlinger og holdninger. Og det påvirker helt sikkert også ens identitet. Jeg har læst, at mængden af alkohol ikke er et socialt problem, men tværtimod en gymnasieungdom, hvor de største drukproblemer er i de familier, som kører på første klasse, både uddannelsesmæssigt og økonomisk. Pierre Bourdieu taler om forskellige slags kapital. Bourdieu han mener, at kapital afgør vores position i samfundet. Han taler om 4 forskellige slags kapitaler. Kan disse kapitaler være afgørende for ens forbrug af alkohol, tror jeg? Ja, det tror jeg godt, det kan. Altså både i Danmark og i USA, der drikker de bedst stillede jo mest. Og det tror jeg helt sikkert også har noget at gøre med deres økonomiske og sociale kapital. Så hvis vi lige skal opsummere, hvorfor drikker danskere så mere end de unge fra andre lande? I Danmark er det lovgivningen ikke lige så stram som i USA. Ja, og der er ikke lige så stor respekt for loven i Danmark, som der er i USA. I Danmark er det desuden også blevet til en norm at drikke i den danske ungdomskultur. Det er jo en del af vores socialisering, at vi lærer fra vi er helt små, at det er normalt at drikke. Ja, og i USA har vi noget andre normer. Men vi er også kommet frem til, at det er de rige i begge lande, som drikker mest på grund af deres økonomisk og social kapital. Tak fordi vi tager tid til at komme her i dag.